Hej. Jeg står ude foran ham David, du ved godt. Jeg er lidt nervøs. Ej, det skal nok gå. Ja, men han kommer faktisk nu. Kan vi ikke bare lige snakkes ved? Det er i orden. Det gør vi. Hej. Hej. Godt at se dig. Tak lige måde. Skal vi gå indenfor? Jeg skal det. Hvad så? Hvordan er det at være blevet kendt? Altså, det var jo en vanvittig fed oplevelse, men jeg synes også, det er mærkeligt nu, hvor jeg er kommet hjem. Hvordan mærkeligt? Jamen, folk kigger på dig, når du kommer gående på gaden, og de kommer ind og snakker til dig, som om de har kendt dig i 10 år. Jeg synes bare, at det virker meget bizarrt, det nye. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det kan godt være, det lyder underligt, men nogle gange så kan det godt føles som om, at man altså, næsten bliver forfulgt. Hvorfor føler du dig for fuld? Ja, det kan også godt være, at det er bare mig, der er paranoid. Men nogle folk, de er altså virkelig nærgående.